Jeg ser masser af utrolig frygtelige ting rundt omkring i det danske land. Og det er ikke kun rollkur, det er alt muligt andet med hjælpetøjler, meget korte martingals, glidetøjler. Jeg prøvede på at få forbudt en glidetøj til DM, et pony, der sur i år. Det lykkedes mig ikke, for jeg var ikke til stede, men jeg hørte om det, og så siger jeg, det må man ikke. Men det skete stadigvæk, og der skal der selvfølgelig, og det er jo fint, at sådan en som det foredrag, vi har haft i dag, understreger det, at der er jo lang vej med de rigtig store problemer i ridesporten og hesteholdbarhed, hvis du spørger mig. Det er ikke i Anki og Isabel-niveau. Det er ponystævner, det er frem for alt alle de her kåringer og 3-årssadelkåringer og hvad ved jeg, hvor man ser simpelthen så mange grusomheder. Man ser også nogle, der ved det godt. Thank you very much. This was a really good statement. I want to add one thought. What I cannot understand. I know that a judge has the job to judge what he sees, and there are 20, 50, 30, whatever competitors, and the judges have to find a row, and somebody has to win. If you only have blind ones, the one with one eye has to win. But what I cannot understand is that our championships are won, or how must I say, with 1,800 something points. Because you only get 1,800 and something with 8, 9, 9, 8, 10, 9, 8, 7. And this means nearly perfect. If our championships would be won with 1,200 or 1,300 points, then I could understand it. Because there is a long way to go. We have mostly 70% leg movers. Horses with stiff backs and hind legs out. So how can they win with 1,800 points? This is the only thing I do not understand. The rest is normal. Somebody has to win. I do actually agree with you. But you know, the debate, what you just said, is not what is the actual debate. We were all far too low. We have been blamed for being too low. Why can't they have 9.98 in gymnastics or jumping out from a tower into the water, and only 70% in dressage riding? But you are right, and that's why we don't give 8s and 9s and 10s. If we see a passage, and sometimes I read in the paper, why did you only give 7? Because it was not rhythmic from behind. That's many times the reason. It looks nice on a still picture, but in a flow, there is a reason. And there we become fault lookers, or what you say, mistake lookers. But that is unfortunately the case. They are not round, they are not regular. We have a scale of training, which also comes from Germany, which is really quite good to work from. And that's the one we have to have in mind all the time when we judge. So you say we should be lower, and all the rest say we should be higher, and maybe we are okay in the middle. One thing that I would like to encourage judges to do is to start looking more at the conflict behavior of the horses. Because being prey animals, horses are actually not very likely to show signs of pain. So if they do show some signs, it's because they're not very comfortable with the situation. And when we see an open mouth, for instance, when we see tail swishing much of the time, when we see ears that are fixed backwards, head tossing, head tilting, different things like that, that's definitely signs of discomfort in the horse. And regardless of the training method, if that's what we see on the horse when it's ridden, then there's definitely something wrong. Leif, når nu I kan se de her ting på jeres ridebaner under selve konkurrencen, altså heste bag loddet og de her andre grænsling, som vi bruger så, hvordan kan det så være, at det er tilladt på opvarmningsbanerne? Burde der ikke være en form for kontrol der, hvor allerede der, at når der bliver varmet op, at det bliver overholdt der, at man ikke fører hesten bag loddet og bruger hovedet på, når nu det ikke er tilladt under konkurrencen at bruge de her ting? Jo. Og der er jo rent faktisk også et steward-system.
Og til de store mesterskaber er der konstant overvågning. Om så stewarderne er veluddannede, og det er jo ikke sort-hvidt det her. Hvor går grænsen? Hvornår er det ene, og hvornår er det andet? Og der er stadigvæk masser af diskussion omkring rollkur, og er det skadeligt, eller er det ikke skadeligt? Nu har vi hørt et synspunkt i dag, og det kan man sagtens være enig i, men der er lige så mange, der er enige i det modsatte. Men der findes altså en stewardordning, så hvis hestene bliver pisket, eller de får blodet på sig, eller hvad de nu kan finde på at få i opvarmning, så er der altså nogen, der tager hånd om det. Jeg siger bare, når jeg sidder og dømmer, så har jeg altså de der 5 minutter, og hvis hesten er op foran og fremme til bidet, og går i øvrigt med lukket mund og ørerne fremme, eller og så videre, jamen så er det det, jeg ser, så kan jeg jo ikke se, jeg har jo ikke øjne i nakken, og kan se, hvordan den er varmet op. At jeg så ved noget om det, fordi jeg har gift med en kone, som også varmer op, og jeg har stået ude ved siden af dem mange gange. Men jeg kan jo ikke vide det den dag, og det er ikke min opgave. Jeg vil lige sige noget til dig, der snakker om åben mund, og ørerne tilbage, og alle mulige forskellige ting. Og der er også i reglementet nogle ting, som vi skal kigge efter. Halen er en vigtig ting. Jeg er lidt flinkere ved den åbne mund, og der er jeg sådan set også enig med Gert. Altså, hvis man sidder og er enormt streng ved det, så sker der kun én ting, og det er næsebåndet, den får 2 huller til næste gang. Jeg synes, at det ville være et helt enormt godt signal at sende fra Rideforbund og FEI, altså det internationale Rideforbund, hvis der blev lavet et ordentligt og brugbart regelsæt for, hvad der må foregå på opvarmningsbanerne, og ikke kun til store internationale stævner, men noget, man kunne bruge på alle niveauer. Sådan at det bare er sådan, at man skal regne med, når man rider på en opvarmningsbane, så kan der komme nogen hen og mærke, om ens næseret er for stram, og kommentere, hvis hesten ikke bliver behandlet ordentligt. Og det behøver ikke være direkte vold mod hesten, men også ridemetoder. Altså, og der kan man jo vælge rollekurer, og hjælpetøjler er der jo lavet nogle regler om. Men hvis der var et brugbart regelsæt, var det umuligt at gribe ind. Det er enormt svært, som det er nu, for stewarderne at have nogle helt konkrete måder, at de kan gribe ind på, fordi der ikke er ret mange fastsat ret meget system i, hvad det er, man må og ikke må. Jeg synes, det var et enormt godt signal, hvis der blev lavet et brugbart system. De billeder, som Gert har vist i dag, både stillbilleder og videoer, der kunne jeg se flere konfliktadfærdsformer hos samtlige hestene. Det, som jeg tror kan være det farlige, det er, at hvis det er tilladt i de høje klasser, hvis det er acceptabelt, så vil mange også synes, det er acceptabelt i de mindre klasser. Sådan gør en hest jo. Den har jo munden åben, den har jo en piskende hale, fordi den er utilpas. Den har jo ørerne tilbage, for det har dem, der går i de høje klasser også. Så jeg tror, vi skal passe på med at synes, at det er acceptabelt for toprytterne, fordi det let kan danne normen for, hvad der også er acceptabelt i de andre klasser. Jeg vil bare gøre det klart. Jeg synes ikke, det er acceptabelt. Jeg synes bare ikke, det er så stort et problem. Som dyrlæge til flere dårlige ridningsrelaterede skader nu, end de gjorde for nogle år siden. Og som dyrlæge eller behandler har man så ikke også et ansvar for at sige det til de her mennesker, som måske ikke er klar over, at de faktisk ødelægger deres hest ved at ride på den måde, som de gør. Og hvis ikke det er dyrlæger og behandlere, altså jeg ved godt, at ansvaret selvfølgelig skal spredes ud, men nogen må jo have et eller andet ansvar for at informere de her mennesker om, at det I gør faktisk rigtig, rigtig skadeligt for jeres heste. Du spurgte først med henblik på, om der var flere riderelaterede skader. Ja, altså det synes jeg faktisk er en lille bitte smule svært at svare på, fordi jeg umiddelbart vil sige ja, men jeg vil også som person, og nok også hvis jeg tager mange af mine kolleger som gruppe, er vi blevet meget mere opmærksomme på det. Også som Gert fortalt, at det her fokus for eksempel på begrebet tøjlehalshed, som en har været ude og kommer ind igen, det er selvfølgelig fordi, at vi søger oplysninger, vi søger mere viden, og er helt klart blevet mere fokuseret på, hvor mange problemer der egentlig stammer fra, at hesten er trænet forkert. Så det er helt klart, at personligt arbejder jeg med flere riderelaterede problemer. Ja, helt sikkert. Men jeg tror også, jeg har været for dårlig til at finde ud af, at det var det, der var problemet tidligere. Nu er vi nået ved vejs ende, men inden at I går nogle steder, så er der lige nogen, vi skal takke. Og først så vil jeg starte med at takke panelet, fordi I havde lyst til at stille op i dag. Og få diverse kommentarer og øretæver og hvad det ellers kan være. Og jeg har fået lidt